Den her video er den store Fieldbus gennemgang, hvor vi gennemgår alle de Fieldbusser, som er understøttet på BR's hardware. Ja, og hvis du ikke rigtig ved, hvad Fieldbus er, så kan vi anbefale at se den første video, vi har lavet om Fieldbus. Den video kan du finde nede i beskrivelsen, eller klik på linket heroppe. Og hvad er det helt konkret, vi skal gennemgå i dag? Vi skal snakke om protokoller, transportmedier og use cases. Præcis. Mads, Fieldbus, det er jo alle mulige forskellige protokoller og medier og sådan noget. Kan man ligesom dele dem op i nogle grupper, så man kan få et lidt bedre overblik over det måske? Ja, det kan man godt, og det prøver vi også her i videoen. Man kan sige sådan helt grundlæggende, så er der dem, der er deterministiske, og dem, der ikke er deterministiske. Det vil sige, hvad for nogle kan man ligesom regne med, at pakkerne ankommer, beskederne ankommer, når man gerne vil have det, og hvad for nogle er det lidt mere fluffy, hvornår de kommer. Ja. Så er der lidt også, hvilke medier de kører på. Nogle bruger ligesom nogle standarder, det kan være Ethernet for eksempel, det kører på. Nogle, det er sådan lidt deres egen. En lampeledning. Ja, og vi starter lige med RS-232, som ligesom er stamfaderen til Fieldbuses. Ja, som alt andet godt, så er den jo også fra 60'erne. På trods af det, så er den stadigvæk meget anvendt i industrien, så du finder mange maskiner, hvor det stadigvæk er RS-232, der kører kommunikationen imellem nogle enheder. Ja, og rent teknisk, så er det jo en point-to-point forbindelse. Der er ligesom en i hver ende, og du kan sende noget data frem og tilbage. Det er cirka det. Det fysiske medie, det er typisk de her nipolede sub-D-stik, som mange nok kender fra lidt ældre IT-udstyr. Og så skal du mindst have 3 ledere. Send og modtager stil. Nå, Mads, skal vi ryge lidt frem i tiden? Yes, vi hopper lige en 15-20 år frem i tiden, og så har vi RS-485. Som jo er en lækker protokol, fordi det er næsten ligesom RS-232. Den understøtter bare flere noder på netværket. En af fordelene ved RS-485 i forhold til RS-232 er, at netværkene kan være meget længere. Man kan gå op i kilometerlængde, afhængig af hastigheden på netværket, i forhold til RS-232, som oftest har en begrænsning i meter. Mediet er ligesom RS-232 også bare en 3-leder. Det kan være lidt fysisk forskelligt, om det er med skærm eller uden skærm. Det er lidt afhængigt af, hvor støjimmun det skal være, men ellers er det typisk en 3-leder. Ja, og det er stadigvæk de her nipolede sub-D-stik, man som typisk bruger. Så man kan sige, om RS-232 og RS-485 er det grundlæggende kun de elektriske specifikationer, man taler om. Hvad man kommunikerer, hvordan man kommunikerer, det er sådan lidt op til en selv. Ja, så næste evolutionsskridt, der hopper vi så op på Modbus, hvor vi ligesom prøver nu her at lave nogle aftaler for, hvordan skal formatet så være på det, man sender over. Ja, og i Modbus er der jo egentlig 2 versioner. Der er Modbus RTU, som kører på det lidt ældre RS-232-485 netværk her, eller der er Modbus TCP, som kører på Ethernet. Ja, det man aftaler, det er jo, at man har nogle register, ligesom siger, hvad for nogle pladser det er, hvad man kan læse og skrive data i. Og så ud over det, så er det også, hvilke dataformater det understøtter. For eksempel er det en integer eller en boolean, for eksempel. Og cirka i samme ære som Modbus, der har vi så CAN eller CANopen. Eller CAN, for os der ikke er født i Vestjylland. CAN er lidt ligesom Modbus, at man har lavet et aftalegrundlag med nogle register på sender- og modtagersiden, og så ved man ligesom, hvad man skal snakke om. Og hvilke medier kører vi på her? Det er lidt som vi har ved vores gamle serielkabel, det er typisk noget 3-leder. Og igen, en meget brugt standard inden for industrien. Der er stadigvæk nye sensorer, der kommer ud, som kommunikerer via CANopen. Det er klart, at der er nogle brancher, hvor det er mere udbredt end andre brancher. Noget vi ser det rigtig meget i, det er mobile-branchen, entreprenørmaskiner og den slags udstyr. Så kommer vi frem til 90'erne, hvor du selvfølgelig tænker på Eurodance-musik. Ja. Men det var også der, de store fieldbusses, de kom fra. Men medier, det er ikke helt på Ethernet nu. Nej, vi er stadigvæk over i sådan noget wire, 3-4 wire forbindelse. Men alle industrileverandører, ligesom med respekt for sig selv, de har ligesom lavet deres egen Fieldbus her i 90'erne, som de godt vil have ud på markedet. En af de første er for eksempel Profibus, som også kører på RS-485-mediet. Ja, men der er ligesom tænkt over nogle mere ting her, og tænkt over, at det skal bruges i industrien. Så det vil sige, at der er taget hånd om, at det simpelthen er deterministisk, så man kan beregne, hvornår ankommer pakken ud til de forskellige enheder. Man kan lave motion, safety, sådan nogle ting på netværket. Grafisk konfiguration. Ja. En anden stor protokol i 90'erne, det er for eksempel DeviceNet, som er baseret på CAN, så vidt jeg husker. Ja, det lyder rigtigt. Og det er lidt samme præmis her, den tager ligesom hånd om de her ting, som man ikke selv behøver at opfinde sin egen protokol for at snakke motion control eller safety. Man kan sige, at Ethernet er jo langt ældre end omkring år 2000, men det tog nogle år, inden man fik styr på determinisme på Ethernet-netværk. Så man har kunnet kommunikere på Ethernet i mange år, også mellem PLC'er og PC'er selvfølgelig. Men at lave det deterministisk, det var cirka det omkring, at der kom styr på den del. Ja, og det skulle også ligesom være robust at bruge i industrien, så det skulle også være støjimmunt. Vi tager dem fra en anden af, og vi starter med Ethernet IP, ikke at forveksle med TCP/IP, som nogle gange går lidt galt i byen af. TCP/IP, det er ligesom en måde at beskrive, hvordan man sender datapakker over hinanden. Ethernet IP er en måde, hvordan man gør det i et industrielt netværk. 2 forskellige ting. Ethernet IP er baseret på tidsstempling.
Så det vil sige, at man har nogle ret præcise ure i de forskellige netværkskomponenter, der så synkroniserer op mod et hovedur, eller en Grandmaster Clock, som det hedder. Og derved så kommer pakkerne frem på det rigtige tidspunkt, og man får den reaktion, som man ønsker på netværket, og den præcision, man ønsker. En af fordelene ved Ethernet IP, det er, at du kan blande flere forskellige slags trafik. Man kan både have deterministisk realtidstrafik, og man kan have langsom trafik. Det vil sige, at i praksis kan du sende et printjob gennem et deterministisk netværk. Ja, og mediet, der snakker vi bare ganske almindelig Ethernet-kabel, selvfølgelig i en støjimmun udgave. Næste deltager på programmet, der har vi Ethernet PowerLink, som også er kommet der i 2000 og noget. Ja. Igen, Ethernet-baseret, bruger standard Ethernet-kabel til det. Den er lidt anderledes i Ethernet IP, så her der er der ikke noget med tidsstempling og ude i. Der er det mere et tog, der ligger og kører rundt, og så er det mere at hoppe med toget og hoppe af på de rigtige stationer, når man kører ud på netværket. Nogle kalder det også CAN på Ethernet. Og det er igen en deterministisk protokol, Så man har styr på mikrosekundniveau, hvad der sker. ja. Og enhederne ude på netværket, de kan kommunikere med hinanden, uden det behøver at gå hen over masteren. Ja, det kan være lidt en måde at spare CPU-tid på, ved at slaverne kommunikerer indbyrdes, i stedet for masteren skal koordinere alt. Og næste spiller er Profinet, som jo er luksusudgaven af Profibus. Ja, Profibus, hvor vi havde det gamle baseret på noget ASP85. Profinet lige steppet op, hvor det er Ethernet-baseret i stedet for. Stadig en deterministisk protokol. Ja, og Profinet er igen en protokol, hvor du har styr på tingene helt ned på millisekundniveau. Og sidste evolutionstrin, OPC UA, ja, det tænker jeg, sådan nogle IT-ingeniører som dig har en holdning til. Nu har I jo fået fodfæste i automatisationsbranchen. Ja, der er der kommet lidt fra IT-verdenen med ind. Ja, en af de ting, der ligesom er kommet med ned i OPC UA-protokollen, det er, der er tænkt sikkerhed ind i den. Ja, altså ikke maskinsikkerhed, men cybersecurity. Ja, hvor de gamle Ethernet-baserede fieldbuses, det var ikke tænkt så meget ind der, det var mere timing og præcision, man havde øje for der. Så har man ligesom tænkt, at vi skal have noget sikkerhed på det også, så det skal være krypterede dataforbindelser, hvor der ikke er nogen, der kan komme ind på netværket og sniffe, og hvad er det for noget trafik, der foregår her på. Det skal være låst. Og det er samme mekanismer, som du kender fra din netbank, det er certifikatbaseret kryptering, der foregår. Ja, det man også kender som HTTPS. Ja, og udover det, så er der også kommet en masse software-ting med ind i protokollen. Der er for eksempel sådan noget med at overføre filer deri. Du kan kalde funktioner ude på protokollen, så du kan lave en funktion på din enhed, du kan kalde for andre af. Du kan selvfølgelig overføre almindelige variabler også. Du kan browse dine forskellige enheder og se, hvad de kan tilbyde dig i. Users og scaling. Der er user scaling med i også. Det vil sige, førhen hvor skaleringen var, at man fik en integer fra den ene til den anden, så skulle man ligesom vide, hvad betyder 16.384? Jamen, det er 100 grader, så skulle man skalere det. Så får man faktisk værdien 100 grader overført på netværket. Ja. Og der er kommet de her companion specifications, hvor man lige lægger op til, at inden for forskellige industrier, så er der en standard for, hvad er det for noget data, vi gerne vil overføre. Så OPC UA, det er bare én ting, Mads, eller hvordan er OPC UA bygget op? Den første OPC UA, der kom, det var ikke deterministisk. Det vil sige, det kørte bare på almindelig TCP-protokol. Det seneste skud på sammen, det er så OPC UA FX, før kaldt TSN, nu FX Field Exchange. Og det er den deterministiske udgave af OPC UA. FX åbner op for mange muligheder med hensyn til hastighed, så nu er det for eksempel muligt at køre motion control og sikkerhed og sådan nogle funktionaliteter på OPC UA-netværk. Ja, og man kan diskutere lidt før, da den ikke var deterministisk. Er det en fieldbus, er det mere en IT-protokol? Nu er det helt sikkert en fieldbus. Har vi været igennem det hele, Mads? IO-Link. IO-Link, det er rigtigt. Det er jo virkelig noget, vi har set meget til de sidste par år. Så hvad er IO-Link? IO-Link er en måde at få mere intelligens i sin sensor, eller en bedre kommunikationskanal ud til sensorer. I stedet for bare at have et digitalt signal eller et analog 4-20 mA, så har man lige pludselig en kommunikationsprotokol ud til sin fotocelle, eller hvad det nu er, man har sensor. Så en fieldbus, er det så også motion, safety, sådan noget? Nej, man kan sige, at det er nok lidt mere simpelt, fordi det er nok altid en point-to-point-protokol. Så det vil sige, at det er fra en sensor og ind til et eller andet IO-Link master-modul, man har i sin PLC. Men det giver lidt mere muligheder, så du kan få noget diagnostics på den. Det kan være, at du kan sende noget konfigurations over. Så det er ikke kun at få et højt signal, hvis sensoren går højt. Nej. Man kan fx også få serienummer, så når der er en, der skifter føleren, så kan du se serienummeret tjekket, og så er der måske en action, der skal gøres. Ja. Så lidt mere avanceret. Og så vælge min gamle hat på, det er ASP85, dybt nede i protokollen. Det er det sikkert, fordi mediet, det er igen bare sådan noget 3-4 wires her med noget M12 målestik på. Ja, det her det var lige sådan en let walk-over på de store fieldbuses, og vi kan jo snakke 1000 år om det her. Det er jo et kæmpe emne at zoome ned i, hvis man har lyst til det. Vi vil jo helst snakke om det, som I synes er spændende og værdifuldt. Så afsnit 3 inden for fieldbus, hvad skal det være? Skriv i kommentarfeltet.